her fyre. Meine Freunde, wir müssen attacken die europäischen, die russischen und die amerikanischen. Nein, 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 nein! Det var en nær fuld time. Det var også fint. Det er meget interessant, den her ting der. Ja, selvfølgelig. Velkommen, mine elever. I dag, når jeg skal mig, der står der, at vi skal have matematik. Og selvfølgelig sidder det her, det er STX. Så skal vi nå, det er nogle af de bedste elever, der har forstået. Så derfor skal vi have en ligning. Det er ikke bare en normal ligning. Nå, sådan. Kan nogen af jer fortælle mig, hvad det her det er? Ja, dig der. 42. 42, siger du. Ja, det er det. Men der er også andre svar. Der er nogle andre, der har nogle input. Dig der. 21. Ja, det er også rigtigt. Så, men det helt rigtige svar er, at vi pudser der begge på sammen. Så til sidst her, så skal vi 41. Plus, hvad var du så igen? 21. 21, er det flot? Og det gik det sammen 62. Og 62 er så særligt det rigtige svar. Hold kæft! Hvad så, Røvler? I dag skal jeg musik. Og jeg skal lytte til Mozart. Hør, det er Mozart. Det er hans bedste værk. Headburn! Alle sammen! Tak nej for 100 ord. Det er et headbang. Der, headbang. Nu. Kan der lave headbang? Det kan man nok sige, ja. Jeg var lidt vild af det der. Jeg var en smule skræmt faktisk, vil jeg sige. Syg musik der. Ja, man er syg i hovedet om det. Det er dejligt. Men jeg tror faktisk, vi skal have dansk sådan. Dansk? Det er nok roligt. Jeg tror, vi skal lave denne med hvem vil være en millionær. Quiz? Ah, okay. Sagde den. Nå, det er nok blive interessant. Jeg har ventet på jer børn.